kære altså for 7, så er det nu. Flere af vores kammerater har betalt en høj pris. Et eller andet sted er det et karrieretræk. Et andet sted er det ren og skær spænding. Jeg har ikke personligt valgt på noget politisk grundlag, eller det er mest for opløsning af spænding. Det ville være skide hammerende ærgerligt at komme hjem uden benet, for eksempel. Ikke? Men igen, altså, man kan lave masser af ting uden benet. Ikke? Det er så rigtig meget på. Hvis ingen glemmer det der, det er i hvert fald, der er fuck med det. Kom op, så lå det bare 4 stykker af rattet derovre. Hvor er det, de stikker? Ready for fire? Jeg kom ned med den holdning, at krig koster også civiltab. Men da det så endelig skete for mig, så var det lige pludselig noget helt andet. Altså, kan man virkelig leve ind i sådan en lille lukket verden, så det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden, så kan den ikke røre mig, at der dør en pige hernede. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Øjensynligt er der nogen, der har ringet hjem og fortalt, at vi har likvideret sårede talibanere. Er der nogen, der mener, det er det, vi har gjort? Vi har pligt til at fortsætte ufortøvet, når nationen nu engang har udstukket den politiske linje, som den har. Det hjælper en skidt.